Kom lige. Nu må vi hellere holde lidt øje. Men jeg tror, han kommer herude. Jeg kommer ud af vejen, så man kan se. Nej, han kommer gå langs vejen. Jeg kan se en lygte. Eller ned ad skorstenen. Der var en lygte over ved vinduet. Hvorhenne? Over ved det andet vindue. Nej, det kan ikke passe. Jeg tror, der kan have været over ved Jeg tror, han er inde i haven. Nej. Se det. Joshua. Nej, jeg kan slet ikke finde os nu. Nej, skynd dig bare på ruden, Joshua, så jeg kan finde dig. Det er herinde. Marie. Det er herinde. Tror du, der er rigtig drenge? Kom med lige. Nej. Julemand. Kommer julemanden. Nej. Kommer julemanden. Nej, Joshua, julemanden kommer. Nu må du gå hen. Tror han spørger, om der er ret i drenge? Jeg stiller lige mine klipper her. Hej, julemanden. Velkommen, julemanden. Velkommen, julemanden. Glædelig juleaften. Glædelig Tusind tak. Jeg har simpelthen så rygende travlt, så det skal gå. Det skal gå i det tempo, det her. Ja, jeg er simpelthen kommet, fordi man har fortalt mig, at der skulle være nogle børn til stede her i aften. Er det det? Ja, og min kone, hun har simpelthen været så sød at give mig sådan en liste her. Noget sådan en fin, en lille iPhone, som hun kalder den. Men jeg skal lige helt ud af det. Det er også derfor, at det var lidt besværligt at komme ud. Der nej, sikkert 2 fine børn, der sidder der. Jeg kan vide, om I er på min liste. Det burde ligge i iCloud her. Så lad mig se her. Jo, der er en liste. Jo, der står min tanten 2 børn på den her adresse, der har været artige i år, som muligvis skal have en gave. Vi kan sagt det. Lad mig se. Kan du få en holde den? Jo, det vil være dejligt. Jo, er der noget spændende i den? Der er en pakke her. Hvad finder du der? Der er en pakke til en Joshua. Hvad med noget? Er der Joshua til stede? Joshua. Det er helt skørt. Kan det Han passe? hedder Joshua. Nej, ja, det kan jeg også udtale. En Joshua. Det kan udtales forskelligt. Ja. Det er min... Nu har jeg aldrig. Der er min tante en gave til dem her. Unge mand. Har de nu været artige i år? Har de opført den pænt? Ja, ved du hvad, så er denne pakke til dem. Det passer. Det kan være, at det er dine forældre, der skal skrive under på det. Og får jeg en krammer, ved du hvad, det er noget af det bedste ved jobbet. Det er simpelthen det krammer der. Og lidt portvin. Julemanden har en portvin. Jeg er julemanden, kan jeg godt lide portvin. Men lige her. Du er herovre til mig. Ja, hvad er det dog, de får der, unge mand? Skal vi se, hvad du får? Det kan være, de skal låne en saks. Jeg har jo... Vi har her. Jeg har jo en vis mængde børn, jeg skal nå. Der var portvin. Jeg kan næsten ikke trykke det, for det skal ikke. Det står jeg også og drypper. Hvad den venter Yes! Yes, Joshua! Vi har Hvad har de fået? Nej! Wow! Var det det, de ønskede dem? Eller skal den returneres? Noget, du ønskede dig. Ja, perfekt. Ja. Ja, julemanden står aldrig fejl. Så har vi et andet barn på listen her, men... Vi lægger det lige her, så spiller vi det lige. Det kan godt beskrive dem. Er der flere børn? Medina! Medina! Nej, der står Malia. Er der en Malia til stede herinde? Er der nogen, Er det den, der hedder Malia? Nej, desværre. Det skulle vel aldrig være den, lille frøken. Det er du, Malia. Julemanden har simpelthen... Forsigtig julemanden. Jeg ved dem slet ikke noget ondt. Men det kan være, at det ikke bliver til så mange krammer igen. Skal du bakke den op, Malia? Skal vi se, hvad der er i? Skal julemanden have en krammer? Ikke noget. Eller skal julemanden gå sin vej? Har han måske gjort det? Ved du hvad? Julemanden tager sin pose. Ja, jeg skal ud. Kan I sige farvel? Farvel! Jeg har en GLS-mand herude med resten af mine pakker. Ja, det var godt. Hvordan går det? Der du åbner. Jeg kan tage portvin med, jeg håber, det er i orden. Jeg har ikke fået til god aften. Det vil jeg gøre. Der er ikke så mange af dem i år, skal jeg sige. Men ha' det godt. Ja, hej hej. Tak for besøget.